Halløjsa, mit navn er Benjamin Breit, jeg er direktør i Cirkus Big, og jeg skal lære jer at lave ballondyr i dag. Vi skal lave en giraf. Den er super nem. Det vigtige, når du skal lave en giraf, det er naturligvis farven. Så jeg tager en gul. Jeg har lavet ballondyr i 25 år. Så jeg kan jo godt puste op med munden. Hvis du er ny, så anbefaler jeg, at du bruger en pumpe. Og en måde at træne sin lungekapacitet op på, det er ved at puste en ballon helt op, luk luften ud, puste den helt op, luk luften ud, gør det en 2, 3, 4, måske 5 gange, og så prøv på at puste den op. Og så efterhånden, som du bliver med at træne, så skal du puste den op færre og færre gange. Og til sidst, så starter du bare ligesom mig fra posen, og så fyrer du den af. Nå. Vi skal lave en giraf. Giraffens næse, den er jo sådan en lille smule lang i det. Så den laver jeg lige lidt længere, end jeg normalt vil gøre. Dens ører er til gengæld ret korte, så jeg laver nogle små bobler her. Sådan her. Så jeg får sådan, ja, hvad jeg synes, du godt lidt kunne ligne sådan en girafhoved her. Så er halsen naturligvis enormt lang, så jeg laver en lang hals. Og jeg kan se, jeg skal rykke lidt tilbage, så man kan se. Benene er også en ret lange i det. Og nu er det begyndt at blive tricky, for nu skal jeg afmåle alle de her. Se, det der er hele hemmeligheden ved ballondyr, det er at få afmålet det hele rigtigt, sådan så størrelsesforholdene bliver ordentlige i forhold til hinanden. Det vil sige, at jeg vil gerne have nogle lange ben, en ikke for lang krop, jeg vil gerne have en lang hals, en lang næse, små ører, og jeg vil også gerne have en lille hale. Hvis nu halen er stukket op lige så langt som hovedet her, så havde proportionerne ikke set ordentligt ud, og så er det ikke lignet en giraf helt fuldstændig det her. En lille detalje, du kan gøre, hvis du har god tid, hvis du er ude til en børnefødselsdag, eller hvis du selv sidder og laver en børnefødselsdag for dine egne børn, så har du masser af tid til at gøre det her. Så kan man simpelthen tage en helt almindelig sprittus, og så kan du farve. Så kan du sætte øjne på. Og hvis du sådan er super, super nørdet, så kan du jo også tegne prikker her, sådan, så man kan se, at det er en giraf. Jeg fik lavet giraffen her, sådan, så den skal se ud med prikkerne på. Og det er jo ret tydeligt, at det her det gør altså en stor forskel. Hvis du kunne lide, hvad du så, så like og subscribe på kanalen her. Og jeg håber at se dig igen. Der kommer flere af den her slags videoer. Jeg har tænkt mig sådan noget at gennemgå en 10, 20, 30 forskellige variationer af ballondyr. Så der er rig mulighed for at lære det. Hvis du synes, at det her det var for indviklet, du kunne ikke lige nå, det gik ret stærkt. Det gjorde det også, da jeg skulle forme det. Så skal du tilbage og se ligesom hunden, som er det basisdyr, man ligesom arbejder ud fra. Der har jeg mere fokus på selve teknikken i, hvordan jeg former det. Nu der er det bare sådan opskriften med proportionerne, som jeg sådan ligesom lægger vægt på. Så går det her lidt hurtigere. Ja, jeg var Benjamin Breit. Det er jeg stadigvæk. Jeg er fra Cirkus Big. Tak fordi du så med.